Hej og velkommen til DigiPibi. I dag der skal jeg forklare lidt om en app, som hedder BrainDots, og den kan både downloades i App Store og Play Store. Det her spil hedder BrainDots, og det går simpelthen ud på, at man player, trykker på playtegnet, og så skal du holde fingeren. Der er ligesom den her cirkel, hvor der er blå, rød, grøn og gul, og der skal de her dots, som betyder prikker, flyve ind i farveorden. Så vi prøver. Jeg er virkelig god til det her spil. Puha. Som I kan se, så er jeg ikke særlig god til det her spil. Men jeg er sikker på, at du er 1000 gange bedre til det end mig. 100%. Så jeg synes, du skal gå ind og selvfølgelig spørge dine forældre om lov først. Men gå ind og download spillet, og så prøve det. Fordi det er super, super, super sjovt. Og man bliver sådan helt grebet af det. Det er sådan et spil, som gør, som virkelig får en på nævnerne, fordi det er super sjovt, virkelig sjovt, og det er mega genialt opfundet på den måde, at man ligesom kender farverne, og så skal de matche sammen. Det er et super enkelt spil, men alligevel så går det bare en på nævnerne, og der kommer ligesom den her kampgejst op i en. Så det var egentlig alt, hvad jeg havde for den her video. Jeg håber, vi ses næste gang. Hej hej!